Oure Strand Camping er stedet, hvor du og din familie kan slappe af. Vi har placeret et stenkast fra Vordingborg og ligger lige ud til vandet. Vores mål er, at I kan genfinde roen, men stadig være tæt på oplevelser for både unge som voksne. Udover Vordingborg, der byder på shoppingmuligheder og en festuge ude af det sædvanlige, ligger vi også blandt andet tæt på Bonbonland og Knuthenborg. Så hvis oplevelser og fred er noget for dig, så kom til Oure Strand. Oure Strand Camping. Genfind roen.